Hej og velkommen til den her video. Nej, vi spiller ind på en server, hvor der kommer beskrivelse. Nej, ikke, der kommer ikke beskrivelse. Der kommer ikke beskrivelse. Det kommer til at stå i beskrivelsen af IP'en er. Hvad var den hed? Den hed lidt med Crocs, tror jeg. Vi kan ikke huske, hvad den hedder. Det er ikke sådan, de fremhæver navnet ret meget herinde. Men Nej, sådan er det jo. nej. Nå, men vi er nede i en mine lige nu i hvert fald. Eller jeg i hvert fald. Og ham den anden der med, det er Coolplay 04 eller noget. Hvad fuck sker der? Er det bare en lag i server, eller hvad sker der? Nej, jeg lægger ikke lige nu. Okay, Lige nu gør det der sker, det er faktisk, vi har filmet gang på gang, men der er alt muligt shit, der er sket. Så ved jeg ikke, om det går op igen. Det håber vi ikke. Men det vi har lavet, det er, at jeg har lavet en netherworld farm, og Andreas han har nede min. Den hedder Crispy Craft. Det er jo lidt den hed. Crispy Craft. Jeg skriver lige i chatten. Chris. Ja, vi skriver lige sådan her. Hashtag Crispy Craft. Skide godt. Det er jo frækt. Skide godt. Hashtag Crispy Craft. Ja. Det er et mærkeligt navn, mand. Om det er. Ej. Bare lige for info. Vi hacker ikke. Men fordi vi kan flyve. Ja. Det er fordi, han er moderator, eller hvad det hedder. Jeg er simpelthen YouTuber. Det er skide godt. Men sådan er det jo. Finder vi noget her? Finder vi noget? Nej, det gør vi ikke. Det kunne være, at jeg havde lidt luk. Jeg gør også noget miner her lige om lidt. Shit, jeg tror jeg har fået EH. Nej, EA. De er bare dumme. Fuck EA. Fuck EA. Okay, vi miner en lille bitte smule mere, og så gider vi ikke mere, så skal vi op og vise byen. Og så slutter vi episode 1, hvis man kan sige sådan, episode 1 af Crispy Craft. Jeg ved ikke om jeg lægger, jeg ved ikke om mikken er god, jeg ved ikke, alt det der, det ved jeg ikke, det er noget vi skal have styr på senere. Og intro, next video, jeg ved ikke om jeg har sagt det, fordi vi har filmet så mange gange, men det er bare fordi, så har jeg styr på det. Så ved I det. Hvis jeg har nogle forslag til en video, eller, nej ikke en video, til noget vi kan gøre bedre, så må I gerne skrive nede i kommentaren. Det kan godt være, der kommer nogle channels eller noget. På et tidspunkt. Ellers så skal I tjekke den anden eller den anden kanal jeg er på, det er sådan en slags blog, hvis man kan sige sådan. Jeg har den sammen med mine venner. Der kommer der link i beskrivelsen. Der kommer link til den beskrivelsen. Og så hvis vi kommer til at lave en challenge, så kommer nok en video, hvor I kan stille nogle challenges. Ja, eller så der er en straw poll. Ja. En straw poll? Ej, det er faktisk en lidt akavet første video, kan man sige. Ja. Yeah. Nå, vi går home. Prøv at have lige fly til. Nu har jeg ikke. Det har jeg. Jeg har det altid til. Okay. Så hvis man lige falder i lava, så kan man lige flyve op igen. Lad os da bare lige starte rundturen herovre. Vi skal ikke home her. Vi skal herovre. Så home. Så skal sætte homie. Og jeg noget de kister her, du gerne vil have. OBS. Hvis I kender noget, der godt filme med, så må I meget gerne skrive det. Noget, der er gratis. Lige præcis, Rette. Det er det, vi vil have. Vi vil have noget gratis noget. Noget gratis, der er godt. Nej. Vi håber i hvert fald, at vi gør en videoen. Det kan være, at I kommer til at bo sammen med os, det ved vi ikke helt. Det er en faction server, er det ikke det, vi blev enige om? Jo. Det er det faktisk ikke claim, men det er sådan lidt træls. Men vi er ikke blevet griefet endnu, heldigvis. Nej, man står der et eller andet, man ikke må grief. Jo. Det er sådan lidt mærkeligt. Det er sådan lidt mærkeligt. Hvis I kommer ind på serveren, så så er det en god idé lige at læse reglerne først. Ja. Og så står også noget på infotavlen, hvis I vil ansøge om mod. Ja, eller noget andet stil. Okay. Du kan måske også lige vise husene. Nu går vi ind i husene. Vi har også et enchantment table derovre. Det er Coolplay, der har skaffet det meste. Jeg er ikke lige sådan kommet godt i gang. Alt muligt her. En ko. Eller, det er min! Skal vi ikke kalde den Coolplay? Jo. Lad os gøre det. Ja, I ligner lidt hinanden. Ja. Så har vi noget mere her. Noget grimt. Det er alt det her. Det er helt godt hus. Ja, lige præcis. Hov, der er sgu noget at tage der. Det der. Det værk er da flot. Nu putter vi simpelthen tag på. Den her ikke. Hvad fanden skal den video hedde? Skal den hedde hashtag akavedrej?
Jeg skal nok have noget med infovideo om server. Om Crispy Craft. Okay, men hvis I kan lide Jeg ved videoen, det ikke. så skal I skulle lige huske at smide et like. Og hvis I ikke kan lide den, så et dislike. Nej. Jo. Ej, Heger, han kan ikke tåle alle de dislikes. Jeg elsker dislikes. Jeg tager det som en mand. Det var dumt at sige. Nu er jeg ved med, at alle de bare spammer den og dislike knap. Okay, hvis I trykker på dislike, så er det fordi I kan lide Coolplay. Og hvis I liker, Ja. så er det fordi I enten vil have flere videoer, eller fordi I kan lide at se, eller kan lide mig frem for Coolplay. Så dislike det Coolplay, fordi han er sådan lidt Dis. lidt ud af. Og jeg er oppe af. Men jeg tror ikke, der er mere at sige. Jo, du kunne... Der er spawn. Kunne du ikke vise spawn? Spawn, jo, vi skulle spawn. Holy fuck, over det. Der skulle ikke en fuck. Jeg flækker lige den Enderman herovre. Jeg er bange. Nu bliver jeg helt bange. Nej, jeg vil spawn. Vi mangler noget food. Nogen, der har food. Der ligger vi, jeg tror faktisk, Der der står ligger... jeg. Velkommen til Crispy Craft. Skide godt. Der er alt muligt her, en shop og noget. Og du Så kan kan du også også lige sælge vise, noget her. hvad- Du kan sælge noget i shoppen. Alt det kan du sælge. Jeg ved ikke, om Yes. jeg stadig vil købe det. Jeg er ikke så meget inde i den her server endnu. Men det kommer. Oh shit! Det er jeg sikker på. Skal vi lave en handel? Skal det være lave en handel? God sproget. Ej, det skal du ikke skrive. Flabet. Hov. God sprog. Sproget. Hov. Det er sæt meget god sproget. Sælger. der. Food for penge. Ej, så er det godt. Nej, Heger, jeg har vist 11 stykker gulerødder inde i mine kister. Ja. Nu skal vi se, om jeg har fået mute for flættet eller sådan noget. Nej, det håber jeg ikke. Det kunne jeg gøre. Det gør du satme ikke. God sprog. Så skriver jeg det til dig. Men jeg ved sgu ikke, om jeg har mere at sige i den her video, men i hvert fald... Har du vist infotavlen? Infotavlen? Skal jeg vise det? Nej, det kan de selv se. Kom ind på den her server, så skal også spawn. Nej, de Skriv spawner i mit spawn. navn. Hvis I skriver mit navn, så bliver I har set den, eller sådan noget. Så skriver bare hej. Set det på YouTube eller sådan noget. Men i hvert fald, peace. Og vi ses.